Hej. Hej. Hej Mikkel. Hej. Dejligt at se dig. Ja. Dejligt at se jer. Så er der fest igen på Hotel D'Angleterre, og I ser glade ud, for det er jo en dejlig fest. Ja. Hvad betyder den for jer? Jamen det betyder jo, at man får sådan et klap på skulderen. Hver år, skulle jeg til at sige, men det er nu ret mange år i træk, at vi har været nomineret herinde. Jeg tror, det er 5. eller 6. år i træk, tror jeg faktisk. Ja. Og det, det er bare fedt, fordi det er jo sådan en tilkendegivelse af, at der er nogen, der sidder derude og godt gider at kigge med på vores programmer, og faktisk også synes, at vi gør det okay, og det gider man godt at få at vide. I gør det mere end okay. Og så har I, har jeg set et sted, fået et nyt hus. Ja. Hvordan er det at flytte til noget så stort? Jamen, det er så vildt, og det er første gang i vores plus 50 år i liv, at vi har fået 30 års lån. Altså, fordi det har vi aldrig haft før. Og mursten. Vi har aldrig haft mursten. Vi har aldrig kunnet have huset i Sydhavnen, det er det. Og nu har vi pludselig fået et rigtigt hus af mursten og 30 års lån og alt muligt. Så det er meget voksent, synes vi, men det er også fedt. Det er fedt. Og det er ikke tilfældigt, at huset ligger, hvor det ligger? Nej, det er det på ingen måde. Det ligger fantastisk lige ved kanten, oppe i Nordsjælland i Hundested. Så dejligt sted. Nu skal jeg lukke ind og feste og fyre den af på den gode måde, som I plejer. Dejligt at se jer.